Det kommer bare indefra på en eller anden måde. Jeg forestiller mig nogle dyr, og så på et eller andet tidspunkt i processen, så vælger jeg, hvilken farve de skal have. Og lige nu der kører jeg med grønne dyr, og det kan være, at næste gang så bliver det lyserøde. Et solstreg, en lampe, et lille kys, en vind, en ridsel i hækken, en vissel i hækken, der siger, at det ikke mere et nat. Jeg arbejder mine billeder op lag på lag, sådan så at det bliver transparent, noget af farven, men man kan stadigvæk se den underliggende farve. For at få den hele min grundform, som jeg så kan lægge olie ovenpå bagefter, så arbejder jeg op i akryl, fordi det tørrer i løbet af en time. Det vil sige, for at lave en fejl, så kan jeg hurtigt lige rette den. Hvor olien den er flere dage om at tørre. Fem billeder kan jeg færdig på omkring 3 måneder. Jeg starter med at tegne op med en blyant, og så går jeg sådan set over og bruger penslerne det samme og maler op. Så det er det vigtigste værktøj, det er penslen. Så hvis jeg skal bruge små pensler, så åbner jeg den øverste skål. Så har jeg nogle, der er lidt større i den her. Og så de her endnu større. Jeg kan ikke bruge sådan en stor kost til at male sådan nogle små detaljer med. Så derfor så vælger jeg sådan ud efter størrelsen og elasticiteten i penselhåret. Oliemaling, den kan strække sig rigtig, rigtig langt. Og det er det, jeg bruger, når jeg maler her. Så laver jeg en streg her, som er meget kantet, kan man sige. Den er helt flad. Så bruger jeg en lidt større pensel, og på den måde modellerer på figuren. Et godt maleri for mig er et maleri, hvor der både er noget til hjernen og noget til hjertet. Der må rigtig, rigtig gerne være et eller andet, der vækker eftertanke. Og hvis det så ovenikøbet er æstetisk, uden nødvendigvis at være pænt, så er det et plus i mine øjne. Den her serie, det er en form for parallelverden til den verden, vi lever i. Og de her væsener, de udgiver sig så for at være eksisterende personligheder. Jeg tror faktisk aldrig, jeg er tilfreds. Man kan blive ved og ved og ved. Der er altid lige en lille bitte skygge, der lige kan ændres. Så det handler også om at få det afsluttet.